Men hvad er der galt med det nederste kvadrant? Der er ikke noget galt. Problemet er bare, at... Nej, ikke at de skal stå, de skulle hænge sådan for skudt, men bare længere... Hvis du nu tager en af... Det er også fordi, du prøver at hænge dem simultant, Liv. Ja. Prøv nu at tage en af gangen, så du ligesom... For du kan ikke styre 2 nisser på en gang. Det kan jeg virkelig ikke. Hvis der hænger en... Oh, Christ. Der hænger en der nu. Ja. Nej. Hvad er der? Det er sjovt, lige snart du kommer ned i det sidste vindue, så kan de ikke... Det du lavede på midterstolpen og op for oven, det kan det ikke. Det kan du ligesom ikke finde ud af dernede. Hvorfor det? Det ved jeg ikke. Men altså... Så skulle den jo hænge her, sådan set. For de skal hænge lidt for skudt, ikke? Så går jeg ud i det der med 2 på en. Okay. Så hænger hun i hans skrev. Det er skide godt. Det er vist en ommer. Hov.